Det er nemlig tid til, at vi her på natten bliver lidt gnavende og gammelmandssur. Det er lidt svært på sådan en torsdag aften. Det eneste, vi skal til, det er nemt, det er dumt, og det er sjovt at sige nej, nej, nej. På torsdag åbner Erling Jensen, som de fleste nok kender fra Bornholms Folkedanser. Det er bare lige et tip til alle derude, hvis man starter morgenen med at tænke, åh, det bliver en meget, meget, meget lang dag. Så skal man bare lige starte med at høre Knacks og Mr. Twinking. Vi kan jo på mange måder også understrege, at man hører for lidt Knacks i disse dage. Den tredje Limfjordsforbindelse og jernbanetrafikken er på snart sagt alles læber. Martin Lidegaard, som jo simpelthen er toppen af poppen inden for det her klima. Du er Klimaministeriets LOC. Succes rimer på Fischer. Andersens julehemmelighed. Den mest efterspurgte julekalender nogensinde. Nej, nej, nej. Køb den nu på DVD.